Ja, det kan jeg godt. Tak fedt. Ja, kan I komme der mellem 3 og 4, for jeg scanner lidt før? Ja, det kan jeg godt. Ja, det tror jeg godt. Okay, fedt. Det passer fint. Vil du være med til fodbold? Ja, det vil jeg gerne. Ja, fedest, mand. Okay, jeg står. Ja, tak federen. Det er så fedt, at vi skal sidde sammen. Ja, men altså, hvad sker der? Det bliver mega fedt. Ja, det kan jeg godt love jer. Ja, fedest. Luki, kommer du ikke mere? Nej, jeg skal lige hente noget, så... Hvad skal du hente? Jamen, det er lige meget. Ses. Ja, okay, ses. Hvad sker der for ham? Sagde du via? Okay, men så skal vi bare hjem og spille Assassin's. Jellyfish. Ej, okay. Snurrer bare hele tiden. Smål. Ej, lad nu gå. Nu. Yeah. Vi skal slå. Lort. Ej, nå, okay. Ej, hvor sjovt, mand. Ej, helt ærligt. Er du ikke med på, at vi bare sådan er fuldstændig flabet over for Luki, ja? Ja, og så skal han bare sidde og spise æble, og bare sidde og spise chips og sådan noget, og drikke sodavand. Ej, det bliver selvfølgelig rigtigt. Ja. Luki, hvad? Og lavede den væk. Ej, helt ærligt, mand. Jeg har et æble. Ja, og det er vores pizza og sådan noget. Altså, I har et stykke. Jeg mangler et stykke. Altså, Vi mangler stadigvæk et stykke, altså vi skal bare dele det. Ja, du sidder og spiser æble. Du bliver stærk. Ja. Helt ærligt, mand. Nu må I stoppe. Nej. Det er mig, der har lavet pizzaen. Helt seriøst. Glæder du mig at smage? Bare lidt. Nej, Hvorfor? det ved jeg ikke. Det er fordi, det er lidt tæt. Vil du smage? Ja, selvfølgelig. Må jeg godt? Bare lidt. Ja. Hey, vil I ikke nogen for? Vi kan lade gemme eller sådan noget. Jo, det vil jeg faktisk. Skal vi tage den med? Ja, okay, tak. Bare sådan lidt til... Okay, jeg har sådan en gyber. Jodin, kom nu. Ja, Du ser langs. Ja, helt ærligt, mand. Jeg skal lige have sko på. ja selvfølgelig. Var der ikke et eller andet med gemme eller sådan noget? Jo. Jo, Okay. Den der sidst kommer over til træet skal stå. Nej, helt ærligt, mand. Jeg er så langt fra. Jeg lukker. Langsomt. Gå væk. Luki, du skal stå. 23. 24. 25. Klar, nu kommer jeg. Hvor vi kender? Det ved jeg ikke. Jeg kender ikke det sted. Er vi ikke fra Lille eller sådan? Ja, det ser helt lukket ud. Jeg kender ikke nogen af de her træer. Ej, det er nederen det her. Kan du ikke lige gå derned og tjekke, hvor vi er? Ja, tag lige min lommelygte. Så kan du også se. Jeg bliver lige stående her, der tør ikke. Rykker? Eller? Hvor er du henne? No! Rykker? Wow, nej. Luki, Hey, glem det, fat dig! Ha! Det er fat dig. Luki, prøv at komme! Hvad? Nej, hvorfor? Rykker. Jeg blev så... Han er helt død. Er det ham? Ja. Nej, hvad? Skal vi lægge nogle grene over ham? Eller en blad? Hvis nu tager den her. Nej, mobilen den gik ud. Nej. Gik din mobil ud? Ja. Det er bare ikke en god aften. Vi skulle aldrig have gået ud og lavet grene. Og jeg kan ikke få nogle grenefri. Jeg fik en her, en lille en. En meget fin. Læg en lige her. Okay, og det her, det fortæller vi ikke til nogen overhovedet. Nej. Okay? Overhovedet ikke noget. Skal vi prøve at se, om vi kan finde hjem? Ja. Skal vi bare gå den her vej? Ja, tror jeg. Eller skal vi prøve en anden vej? Nej, vi gør det. Vi prøver at gå den her vej. Kom.
De kunne bare lade være med at mobbe mig. Altså, hvis man mobber mig, så dræber jeg dem. Det er lige meget. Altså. Lad være med at mobbe mig. Bare et råd. Okay, undskyld. Har du den? Det er sådan noget. Det er totalt stænder, det der. Og sådan noget. Og hvor lidt sådan noget. Nå, okay, kom. 4. Q. 7. Skal vi ikke tage den anden dag? Hold nu kæft, Lea. Jeg gider ikke det.